Hvad? Hvad er Det er at få alle fem på deres hold. Det var godt. Age. Alle fem på deres hold. Er det den der sygdom, hvor at, Jeg kan den startede med, at der var en eller anden mand, han ville knalde en abe, og så kom AIDS. Men nej, AIDS, som i... Altså AIDS, som du snakker om, det er AIDS. Nej, AIDS. Og det ved du? Ja, altså... Man skal styre på sin sygdom, altså. Nej, der vil jeg sidde. Ja, så sætter du dig bare der. Okay, det er ikke B. Jo, det er måske B. Bombe A. Lad os gå derovre, når vi Okay, men der er lige en B, jeg lige skal tage her. Slet ikke, fordi jeg kan hjælpe selv. Nej. Du tjekker dernede, så tjekker... Ja, der. Alright, I go over fucking red pussy. Fuck him, rettende pussy. Markus, Jeg tror, han er roll-sated, eller hvad det hedder, til B. Okay, jeg bliver her så. jeg kommer over til A. Jo! Nice. Godt, Nikolaj. Jeg vil lige træ os har ikke en 4-1. Vi alle har nærmest intet liv. Ja. That's right. Oh no, I got a fat scar. Can't see anybody. Hvem er det, der har et HP? Mig... Det er her. Coming. Scheisse. Lol, jeg fik ham. Du fik en anden. Jamen, jeg fik en eller anden, jeg skulle bare tilfældigt, så fik jeg ham. I'm going. Hvis du ved, hvordan han skal skyde ham. Det lyder lidt dumt. Yes! Bomb defuse. Defuse. Må jeg diffuse? Please. Jeg ved ikke, jeg kan defuse tilbage. No! Skulle du være flabet og skyde dem? Kom her, Nikolaj. Og tænk, hvis du ramte Nick i foden. Så vil jeg grine. Så godt. Tænk på, hvis du rammer mig mellem ben. Du ved godt, at man godt skal skade hinanden, hvis man skyder hinanden mellem benene, hvor der er luft. Hvad må jeg prøve? Hvad? Nå, ven, hvor der er luft. Nå, okay, pis. Jeg tror lige, jeg fik lov. Nikolaj, kom her. What? Sule. Hvad var det, du troede på? Jeg skyder igen. I go abs. Men det er bare lidt højere end benene, ikke også? Jo. Ej, så får han mig gennem smoke. I'm gonna trolle you. It's B. All B. Oh. Det er en meget 50-50 kamp. Jo! Sorry. I got this. No, I don't. Der er en af det, ved jeg. Nå, de er 4 tilbage. Okay, lige meget. You go out, you're gonna snipe them. Scheisse. Hello! Hell no! Der er en til, Hvorfor kunne jeg ikke tage fat i AK'en? Fordi du diffuser bomben. Nå, Det er jeg da kiggede sgu da på AK'en. Nå, Hate this shit. jeg har Du aldrig AIDS af det her spil. Hvorfor har jeg ikke bare sat den der knap til, så man dropper sit våben, og så kan man så samle et våben op lidt senere, altså. Det er jo langt nemmere, eller synes jeg det i hvert fald. Nikolaj, jeg får AIDS af det, okay? Sådan ikke længere. Får du AIDS? Altså AIDS? For sjov? Yep. Okay, jeg skal ikke i nærheden af dig. Du ved godt, du kan få... Ej, hvorfor er I sådan med det samme? Var det Der ikke er AIDS? en masse med. So many people that think they're going B. Jeg tror, de går B. B, all rotate. Og one at A. One stay at A. De er alle sammen A. All in A. Go A. Don't need to say Yeah, Nice twice. job. La la. Now I got the ADP. For, okay, skulle jeg skyde dig med hovedet der kun. Hell yeah. Du er så... Nej, tag Sorry. den der til venstre. Tag den der til venstre. No. Okay, vi skal have en tie, det er vi alle sammen enige om, ikke? Ja. Okay, jeg skal bare lige spørge. Okay, drop. Hvor er du grov, mand. Det er sidste runde, så du skal bruge al din penge. Drop. Hallo, drop. Hvad er Tak. det på dansk? Thanks. Everybody gays the inf... Nej, ikke everybody gays. Everybody get the... yeah, yeah.
Det er meget interessant, for sådan I en just got the bison. The bison. Awesome. Du er ikke med på moden, altså. Hvis du går ned ad trappen, Markus, så pas på, der er sikkert nogen, der kan. Sorry. Kom, start med. Here I come. Au, du skader mig. Sorry, jeg blander sammen. Det var bare fordi, at der stod rød plet på min map. Ja. GG, guys. GG, everybody. So close. You're a whole clan and you couldn't even be. I can't. We are almost a cool clan. Actually, That's almost is not enough, mate. Det er alt for den her episode, så håber I nød det. Hej.